Ja, hej med jer. Så vil jeg lige vise et helt fantastisk ur, der lige er kommet ind ad døren. Det er sådan, at Nicolas fra det her kronometer.dk, han sælger mange forskellige slags ure. Jeg synes, man skulle prøve at gå ind og se på hans side. Der er virkelig et kæmpe udvalg af også Seiko og ja, alle mulige mærker. Men blandt andet også U-Boat. Og U-Boat, det var sådan, at for mange år siden, der svor jeg, at jeg ville have et U-Boat i min samling. Og men sådan er det jo. Man kan godt tænke, at man vil have en masse forskellige mærker i sin samling. Og jeg er egentlig ikke samler, jeg er mere urebruger. Altså det vil sige, at jeg skipper nogle ure videre. Og det her, det er faktisk en, der har jeg lavet en byttehandel. Det er sådan, at jeg har byttet ure ud for det her ur. Og det er et helt specielt U-Boat, og jeg har haft flere U-Boat ind ad døren, men det her, det er lige nøjagtigt den udgave, som jeg har gået og søgt efter. Og da det lige pludselig kunne lade sig gøre, og vi kunne finde ud af det, Nicolas og mig med at få byttet rundt, så var der ikke nogen betænkningstid på, så er det bare, så skulle det være. Så jeg vil lige prøve at tage det op her. Det kommer i den her meget, meget fine kasse, med sådan en man kan faktisk se hernede, der ligger selve uret. Og så har man jo nærmest ligesom ind til en lille bankboks, eller kan man dreje det her håndtag, og så vippe kassen herop, nu den er låst. Vi kan se. Sådan. Og så kan man klikke den her holder ud. Og her på der sidder simpelthen det her fantastiske U-Boat. Og det, der er så specielt ved det her U-Boat, som passer mig rigtig, rigtig fint, det er, at det er lavet i sølv. Altså hele uret er lavet i sølv, altså kassen. I 925 sterling sølv. Det synes jeg er helt fantastisk. Der er plastik på, lige tage det af. Sådan. Det var rigtig hyggeligt at få en snak med Nicolas, og vi fik selvfølgelig ordnet papir og så videre. Vi har begge to været meget tilfredse, tror jeg, med vores lille arrangement her. Og det var super, super pænt af ham at komme forbi langvejs fra, for at komme helt over til mig her i den anden del af Danmark. Så det er jeg meget, meget glad for. Uret her er 48 mm, og det bliver ikke nogen anmeldelse nu her. Det er bare sådan en lille kort, hvor jeg lige viser uret, og ligesom får luft for, at jeg har fået fat på det. Men altså, man kan se på uret her, det er first edition, og der er stempler det hele i, som der skal være. Og man kan se herovre, der har man det her 925, som jo er, at det er sølv. Og det er hele, som sagt, hele kassen er lavet af sølv. Så der kan jeg altså med min pusseklud her, der kan jeg komme til at sidde og pusse sølvtøj, og jeg kan ikke forestille mig noget bedre sølvtøj end et ur, faktisk. Det er så fint og flore, og kan sidde og nusse og pusse lidt på det. Måske en lidt mærkelig ting at have, men jeg bruger den her klud mange gange til lige at give et lille shine på hvis jeg har et ur, og synes, hvor det passer sig. Det tager faktisk ikke ret lang tid lige at køre kluden på det, og så får man lige egentlig et fint shine på det. Det er jo sådan, at den her sølv her, den er ubehandlet. Det betyder, at den vil helt klart patinere på den måde, sølv nu gør, altså blive mørkere. Det kan ikke være anderledes, men det kan altså hurtigt fjernes, hvis man vil have det sådan op i blank udgave. Men altså U-Boat, uret, som jeg elsker at have, som jeg siger. Jeg elsker U-Boat, og har altid været helt vild med det, men især de helt store udgaver, og jeg ved godt, der er meget blandede følelser omkring, men det gør ikke noget. Altså, det er jo, vi vælger hver især, og jeg har valgt det her med hjertet, og jeg ved godt, der ligger et lille værk herinde i. Der ligger faktisk et 77-50 eller sådan noget. Der ligger også spinder herinde under. Der kan man se, den smutter forbi her ved ruden, der kører selve rotoren, som føret måske også er i sølv. Og det er virkelig noget vægt på her. Et stort, fedt, lækkert ur. Og der sker en gang imellem det, at jeg har nogle ure, som jeg tænker, de skal ikke videre, og så kommer de til at ligge i kassen, og så mister jeg på en eller anden måde gnisten til den, og så skal de altså bare videre, og så skal det så blive til et eller andet.
Jeg har også en ur, som jeg ikke vil af med, og som jeg er helt vildt glad for. For eksempel har det vist sig mit Ananta her, det er et ur, som jeg elsker så meget, og det er helt klart et ur, som er blevet en fast del af min samling. Men det her, det er, jeg har altid sagt, jeg vil ende med at have et U-boat. Det skal jeg have i min kasse. Og det sølvudgaven er altid den, jeg har gået og tænkt på. Og nu kunne det så lade sig gøre. Så 48 mm sølvkasse, U-boat. Et Valjeux-værk 7750, der ligger i det. Og jeg håber, at det er et ur, der kan være... Altså, jeg kan ikke sende det videre. Jeg ved, man taber mange penge på det og så videre, men derfor vil det også være et ur, som er ment, der skal blive hos mig. Der er safir glas på, og jeg vil selv gå og lave remme her til sommer til uret. Det kunne godt være en anelse længere remme på, og det der med at lave det her udhak her, det er ikke noget problem. Så jeg får syet nogle fede remme til det her ur, helt sikkert. Ligesom jeg gjorde før i tiden til mit Panerai. Den glæde, jeg havde ved det, den vil komme til at blive det samme her med det. Det er jeg ret sikker på. Så. Men jeg smutter igen, og kan egentlig kun lige sende en tak til Nicolas, fordi han kom forbi. Tog en lang tur over med et fedt ur. Så yes, tak fordi I kiggede med. Hej hej.